Klar? Har du Francesco number? Number. Nummer. Skal du hjem? Skal du hjem? Ja, men jeg venter min kone. Det skal også ringe. Jeg skal hente dem også. Hvad skal du hente? Min kone og mine børn jo. De kommer også i dag, og jeg skal hente dem også. Hvornår? Jeg ved det ikke. De skal jo ringe til mig, men de har ikke ringet endnu. Og skal jeg tage nogen sted? Skal jeg tage dig? Skal du tage nogle vagn eller nogen? Skal du tage nogle biler fra firmaet? Ja, vi kører med. Skal du tage en bil i dag, eller? Jamen, hvornår? Jeg skal til firma. Til kontoret til lever den der til i morgen. Ja, jamen. Men De har ikke ringet, så når de ringer... Hvis de ringer for eksempel, hvis du er stadigvæk i kontoret, jeg henter dem, så kommer jeg og henter dig fra kontoret, og vi kører hjem. nej, jeg kan ikke sige. Når de kommer, Yep. de tager alt. Anyway. Men jeg har masser i dag. De kommer til mig, husker du det? Og derefter, jeg tager 3 busser. Det er helst. Men, Jeg skulle prøve med den der, jeg ville tage med den der, men den kan jeg ikke. det er for lille. Ved du hvorfor jeg er sådan der? Fordi PN har givet mig tramadol. Og tramadol det er, hvad hedder det, morfin. Er det? Ja. Men hjælper det det? Jeg ved, jeg er lidt som fuld, men det gør ondt stadigvæk. Ja. Men hvis det er morfin, det hjælper. Morfin hjælper for det lidt. Nej, fordi jeg kunne slet ikke gå nu. Jeg har det lidt bedre, men da jeg kørte, jeg tænkte, hvorfor er jeg sådan der træt? Og jeg ringer til Per og siger til ham, hvad er det for nogen, så bliver der? Er det ikke tramadol? Han siger, jo, det er tramadol. Jeg siger til ham, det er det. Men kunne du køre... Har du øvet, når du kører? Nej, det er det samme, Carlos. Ja. Jeg sidder om, jeg kører. Derfor er jeg så til dig, Mads.